holde for øje, eller hvad? Total Nordvest møder Fight Club. Ah! Ja, han er jo simpelthen psykopat. Det ved vi. Stjernepsykopat. Ej, må det være ubehageligt at stå der og vente på, at man skal smaskes i hovedet. Det er jo ren Braveheart, ikke? Seriøst, hvem gør det her frivilligt? Altså skovboks, som det bliver kaldt. Ikke mig. Tror du kun, det er voldspsykopater, eller er det også normale mennesker, der gør det der? Jeg tænker, det er 80-20. Vi er nødt til at finde ud af, Kasper, hvad er op og ned i det her hooligan-miljø? Det er så sødt ud. Og Kasper, så har vi jo et epic showdown imellem nogle udvalgte DR-værter, fordi vi laver vores eget lille skovboks her senere. Ved du, hvem jeg har? Han er stor, han er gul, han er fucking farlig. Du kan ikke slås i gummistøvler, Kasper. Faktisk heller have kylling på mit hold, tror jeg. Det der spidse næb der. Nå, men først lidt om serien. Altså, det foregår jo i det her hooligan-miljø i Aalborg. Man får jo det her blik ind i sådan en slåskampsverden, som jeg synes mindede mig på en måde lidt om sådan en film som Fight Club. Men så er det også bare sådan super realistisk lavet, som måske mere minder om sådan en film som Nordvest eller et eller andet. Ja, totalt Nordvest møder Fight Club. Karaktererne, Kasper, det er jo virkelig, virkelig nogle spændende typer her, fordi Mads, som er hovedrollen her, han er ikke engang sådan en tough guy, der vil slås. Han kommer sådan ret tilfældigt ind i miljøet, faktisk via fodbold, fordi han er elitespiller, der så bliver skadet. Og så har vi Lasse, som er hans vej lidt ind i miljøet, han bliver venner med, og som egentlig mest bare er der for fællesskabets skyld. Og han ser rigtig meget op til sin storebror, han vil bare gerne imponere ham. Og storebrorne, han er jo den fødte fighter, ikke? Han er jo Tyler Durden fra Fight Club. Styrer det hele med sådan noget old school macho-dominant. Ved du, hvad jeg synes er virkelig skønt? Det er, at der er ikke nogen kendte ansigter i den her serie, fordi mange skuespillerne er streetcastet. Det vil sige, at de er sådan bare blevet spottet på gaden, fordi de havde et fedt look. Så det er ret spændende det der med også, hvilke typer findes der egentlig i virkelighedens hooligan-miljø. Jeg synes virkelig, den der autenticitet, den skinner virkelig igennem. Og vi skal jo lige tjekke den der autenticitet med en hooligan-ekspert. Vi sidder oppe på Østerby. Ja, okay. Jeg synes, det er det mest realistiske, jeg har set endnu i forhold til en beskrivelse af det her ungdomsmiljø, som det jo også er, og hvordan man kommer ind i det. Og faktisk også, at det handler om meget andet end at slås, fordi der er faktisk ikke specielt meget vold i serien. Det handler mere om vores sammenhold, og hvordan man ligesom er sammen og har et fælles mål, som så i det her tilfælde er at kæmpe for en fodboldklub. Hvad med typerne, som man har med i serien? Jeg synes faktisk, de rammer rigtig, rigtig godt med mange af dem. Specielt min helt store favorit er ham, der hedder Lille Claus. Ham har jeg med Tia. Lasse og Mads er jo meget unge, og det er grundlæggende meget usikre. Dem har jeg også med. Altså, jeg er jo grundlæggende almindelige unge mennesker. Hvad for nogle typer i virkeligheden findes i hooliganmiljøet? Altså, i dag er det meget blandet. Det er sgu folk fra alle lag. Jeg har i hvert fald en kendskab til en med en PhD i dag. Det er ikke sociale tabere, som man gerne nogle gange vil gøre det til. Det er det altså ikke. Er der regler for, hvad man må og ikke må i de her slagsmålscenarier? Det er jo blevet faktisk mere ordnet nu, hvor de mødes ude i skoven, som vi kalder det. Hvor de jo mødes 20 mod 20. I gamle dage var det mere kaotisk. Jeg synes, at det er en fordel, at det foregår derude, end at det foregår omkring stadion. Hvor det netop kan komme almindelige klemme. Jeg gider ikke se nogen knoger. Jeg gider ikke se nogen kniv eller nogen våben derude, okay? Jeg skal ikke have sådan noget lort til at hænge over mit hoved, vel? Tom, nu er det, du har glædet dig til. Vores to, det er skovbokshold. Og du skal hjælpe os med at afgøre, hvem der har sammensat det bedste hold. Jeg er gået med en levende legende. En mand, som bruger fitnessrummet herude på DR en del. Kåre Kvist, nyhedsvært. Hvis det endelig var, så ville han nok kunne slå fra sig. Jeg tror ikke, han har lyst til det, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg anerkender, at han jo lever af The Money Maker, ikke? Jeg skal i hvert fald være tandbeskytter på. Jeg holder virkelig, virkelig meget onkel Rej, men der er jo en kujon gennem de her. Jeg har valgt en, som faktisk bor i skoven, så han vil føle sig på hjemmebane. Jeg har selvfølgelig taget psykopaten over dem alle. Ja. Bamse. Jeg tror lynhurtigt, at han vil have tyse fejtræk. Nå, små slag. Ulempen ved ham vil være, at han vil blive altså, han vil sendt hjem og blive diskvalificeret. Altså, når han kommer med sin lille springkniv der, så er det wow, Bamse. Samme sige, så er det to virkelig dårlige hold, så skal jeg være helt ærlig. Altså, hvad er det allerdårligste hold? Altså, vinderen er Frederiksen. Det må jeg vurdere. Er det i virkeligheden Kåre? Ja, det er Kåre, der trækker op her, tror jeg faktisk. Bamse, han fortæller sin egen, fordi han laver noget lort, ikke? Sådan går det, at man vælger nogen, der er for syge i hovedet. Så altså, hvis man har hang til sådan vilde miljøer og synes film som Fight Club og Nordvest er spændende, så er hooligan altså virkelig et godt bud på en serie, jeg tror, at de fleste vil finde super tilfredsstillende. Så hvis du synes, det lyder spændende, så er der hele serien på DRTV herovre. Klik, klik.